Dansk Simulator er et talegenkenderbaseret computerspil, der lærer dig dansk sprog og kultur, mens du jagter Harald Blåtand og Jellingstenen gennem Vejle by og omegn. Hej Bob. Hej Peter. Dansk Simulatoren består af 3 dele. Udtaletræneren, skillbuilderen og spillet. I udtaletræneren lærer du korrekt udtale af enkeltord og lyde, samt får feedback på dine problemer og opbygger ordforråd. And. I skillbuilderen lærer du hele sætninger og dialog, samt lærer om dansk kultur og bliver quizzet på din viden. Outstanding. I selve spillet skal du bruge alle de ting, du har lært i udtaletræneren og skillbuilderen ved at bevæge dig rundt i byen og tale med indbyggerne. Hej Bob. Hej Peter. Hvis de forstår, hvad du siger, så svarer de dig. Velkommen til mit hjem. Tak. Det var så let. Kom og mød min kone. Jeg skal hilse på Rasmus. Har I set Jellingstenen endnu? Lad os gå ud og kigge på den.